Så er klokken 12. Ja. Ej, Stine, det er klokken 12. Vi skal finde tre vinder. Det er så spændende, Malle. Spændende. Så spændende. Malle, skal vi gå op og trække det op på computeren? Ja. Hun er ved at lave tegninger til jer, der skal være med i pakkerne. Og hvad siger du, Sofia? Klar, kig lige i kameraet. Skal vi gå op og finde vinderne? Ja. Så går vi op og finder vinderne. Det bliver spændende. Nu skal vi op og se, computeren finder jo navnene, Malle. Ej, hvad er det spændende. Hvem der vinder. Skal vi lige op på første salen her. Så står vi alle sammen og er klar. Yay! Så finder den vennerne. Ja, 670 er med, og den er afsluttet. Kommer navnet nu på den første vinder, eller tager den alle tre på én gang? Jeg tror, den tager alle tre. Men okay. Det skal du styre. Ja. Okay, jeg kigger med. Alle kigger med nu. Er vi klar? Ja. Ja. Nu trækker vi dem. Ja, kommer navnene. Tre vinder. Ej nej, hvad er det spændende, Malle. Hvor står navnene, Thomas? Misha Jorgensen, Mathilde Hylgaard Juleskov og Sofie Gadegaard Urenholdt har vundet. Yeah! Yeah! Tillykke! Kan du sige tillykke? Tillykke! Ej, hvor er I heldige. Tusind gange tillykke. Så blev det altså tre piger, der vandt. Og vi siger lige navnet en gang til. Jeg synes simpelthen, I er så heldige. Tusind gange tillykke. Misha Jorgensen, Mathilde Hylgaard Juleskov og Sofie Gadegaard Urenholdt. Ej, tusind gange tillykke. Så, vi kontakter jer på e-mail. Ja. Og får lige jeres adresse, så vi kan sende det. Ja, det gør vi. Ej, så heldige. Ej, ja. Tillykke og hej herfra. Kan I sige hej? Hej. Hej. Tillykke. Tillykke. Tillykke.